Blå mærker på sjælen af hans kongelige højhed prins Henrik. Fredløs Erik den Røde erobrede Grønland en dag. Bræerne lynede hvide, isbjerge kom ham i møde. Græsset i Grønland kan være så grønt ved bræens fod. Det københavnske er gråt derimod, når den frostkolde nordenvind, det stormende brus, det islandske sus, kaster sig over de knejsende tårne, når klokkerne går i sving og ringer søndag ind. Når sjælen har blå mærker på, hvad betyder det så, at græsset er gråt og isen et himmelhvidt spejl? Livet ser meningsløst ud. Det drejer sig bare om at bede den barmhjertige Gud, at verden må blive from. Må kærligheden danse i det grønne græs og i det grå, såvel som på den kolde is. Gid kærligheden må fylde dine øjne med havets blå, og i vores søndag så hvide og røde blomster fulde af melodi.